Det er fedt, det sidder. Kan du ikke hente 2 gafler? Det tager vi den sgu bare... Det var et sure. Nemo, det gør du ikke, det der. Jamen, du skal jo ned gennem til hjernen. Kun ned i en, så skal du Ja. Det er jo bare... Kan du godt lide at spise det der, Nemo? Så jeg kan det mig rigtig fint, du kan. Nej, jeg vil ikke. Hjernen. Ja, hvor er det der? Hvad er den savn? Ej, hvor er det klart. Det er et sprød skal. Hallo, gå lige ned efter min telefon. Hej, mig. Jeg kan ikke nå derhen. Står du lige med i? Nej, hallo. Nej. Det er bare rent fedt. Det er sygt, det der. Det smager bare et pisse godt. Jeg tænker, at vi skar lidt af den, så vi... Nej, vi skal have sugerør i, mand, så der er vi lige tår alle sammen. Det gør I bare. Det er sygt. I er sure eddermame ikke den der Nemo, det kan du godt glemme alt om. Men Nemo, vand i det. Det er jo bare større hul. Nej, jeg står lige her. Nemo, kom. Det er godt, det der. Så skal Nemo have jern. Film det der også. Jeg skal også han er i kontakt. Hvordan smager det? Det er fint. Og det er hjernen. Stop den der, så tager jeg filmen hans Jeg tror også, det kan. Så er det godt, jeg tror, du skal have et hul mere her. Jeg har lavet et hul her bag. Det er hjernen. Det er hjernen. Suge det ud. Er det godt nok? Ja, kan du. Suge det ud. Det er jo bare sådan noget, Ja. så nok suge til. Det er sådan en milkshake. Det var lige crazy nok, det der. Det smager godt, mand. Ej, det smager godt. Så stuer vi gris i hjernen. Nej, men jeg Det fik er fandme varmt, mand. Ja, der kommer sådan klumper. Ja, der kommer klumper op. Jam, jam. Den siger lige, hvor er gamle. Jeg kan du også tykke på dine forlorene Sug nu til. Nej, prøv at smage det. Det skal du. Den bobler bare. Du kan bare høre det. Jeg filmer Det smager fandme godt. Jeg gør det ikke. Det smager Det er simpelthen smør blandet med Det smager virkelig godt, det der. Det er da den bedste idé, jeg er kommet på i lang tid, det her. Det er bare lidt svært at få op. Ja, man skal suge til. Ja, det er sådan lidt ligesom en tyk milkshake. Nej, det smager godt. Det smager fucking. Det smager sygt ulækkert, hvis jeg ikke har smagt det. Nu må jeg komme ind i kampen. Der er børn til stede. Smør, svinefedt. Ja, det er faktisk ikke. Ja. Jeg er fuldstændig enig. Det er sgu ikke. Det smager jo sygt godt. Altså. Ja, så er der Jens. Det er fandme i orden, det der. Det er sgu ikke godt. Jamen, det har en Det tror jeg ikke. det har en mystisk konsistent, men hvad? Det smager sgu meget godt. Ej, prøv at det skal jeg have forbi. Det er bare Jeg skal også lige få et billede af det her. Jeg klumper. Man kan høre det. Det er sgu ikke helt.